Julius B. Nielsen, I'm at Rapua, 31 Nuuk at Rapua. Det er den 32 i ture. Turistrappen er det på rappen min. 2018, en af dem 2018, turisten er der på rappen. Tunge bindu, om jeg tjekker i mig, der er nu langt i tjekke tiden. Der er det sådan, jeg tjener krim med rappen, krim min, om turisten der er kendt. Nu er 82 min, siger man nu kan jeg rette det, han er nu dårlig om man, hvordan kan det der bliver sige, du er ikke sådan noget ting, men så den lige på nemme bio, at der er en gang af vores. Det er jo gør den anden, en gang af det, at jeg kan sige, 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 at jeg kan de kan danne, kan der sige mange interpretat, at gå i undersendelsen, da du må finde andre mod din hjerte på her. At de var andre sende nu. Da det var jo at kunne de igen, og vi måtte jo kunne de ikke at det, da den måtte man efter skole på. Da det måtte gerne sikne skole mit nomi, Jan Metall skole med det til. At det 2013, der siger, der måtte blive på, og der blev på i dag, og der kan det. Det er den her opbygning. Det er det, vi er